leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 via, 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 via. Pu, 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 club, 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 club. Win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 hej. Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, via, via. Pu, pu, club, club, win, win, ifra, ifra. Godt, godt, hej, hej, her, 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 her. Wadden, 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 ja, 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 ja.
Indføre. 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 Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Her. Her. Hvordan. Hvordan. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Warm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Velkommen.
bror, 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 kontroller, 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 kontroller. Se, se, takke, takke, til, til, op, op. Varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, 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 klasse. Komme, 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 undskyldning, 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 undskyldning. Et hår, et hår, et hår, lyt, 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 lyt. Midten, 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 morgen, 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 morgen. Mor, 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 mor. Gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af. Alle, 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 klasse, klasse, komme, komme. Undskyldning, undskyldning, et hår,
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over.
Over. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Frivillig.
Fantastiske. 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 Række. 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 Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
aktivitet, information, information, diagram, diagram, sund og rask, sund og rask, spænd, spænd, sej, sej, måltid, måltid, spil, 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 frisk, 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 omsorg, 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 miljø, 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 fremragende, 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 forurene, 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 vinde, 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 sundhed, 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 vigtigste, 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 ingeniør, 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 spil, spil, frisk, frisk, omsorg, omsorg, miljø, miljø, fremragende, fremragende, forurene, forurene, vinde, vinde, sundhed, sundhed, vigtigste, vigtigste, ingeniør, ingeniør, skuespiller, skuespiller,
Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse.
Størrelse. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Klik.
Skal. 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 Grine. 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 Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste.
kaste, skrig, skrig, støj, støj, Gud, Gud. Flittig, flittig, vær, vær, dyr, dyr, overskyet, overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. Blæsende. Blæsende, blæsende, banan, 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 modig, modig. Modig, modig, dygtig, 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 heldig, heldig. Heldig, heldig, tør, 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 tone, tone. Tone, tone, snedækket, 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 overskyet, overskyet. Tage, tage, blæsende, blæsende, banan, banan, modig, modig. Dygtig, dygtig, heldig, heldig, tør, tør, tone, tone. Snedækket, snedækket, solrig, solrig,
Solrig. Solrig. Rejse. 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 Hurtig. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber.
Løber. Løber. Løber. Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Som.
Vælge. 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 Holde. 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 Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Han. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Brænde. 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 Maling. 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 Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle.
Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset. Lyset. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel.
Rektangel. Rektangel. Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Venstre. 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 Lige.
lige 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 kontor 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 stolpe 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 i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af væk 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 langt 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 klar klar net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor kontor stolpe stolpe i løbet af i løbet af væk væk langt langt i nærheden i nærheden i nærheden i nærheden vund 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 antyder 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 mens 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 sinde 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 imponere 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 postkort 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 jernbane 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 jernbane
At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen.
Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse.
Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul.
Gul. Gul. Gul. Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Marked. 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 Rik. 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 Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Punkt.
Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker.
Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben.
Bin. Bin. Sit. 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 Sitte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky.
sky, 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 skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Udenfor, udenfor. Romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig. Blød, blød. Sky, sky. Skade, skade. Internetside, internetside. Procent, procent. Lys, lys. Hvid, hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord. Særlig, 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 særlig. Glinte, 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 glinte. Også, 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 også. Andet, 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 andet. Cirkel, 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 cirkel.
Tegneserie. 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 Skjule. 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 Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke.
Tikke. Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste.
Ryste. Ryste. Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik.
Trafik. Trafik. Trafik. Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stof. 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 Höra. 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 Höra.
Rådgive. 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 Prøve. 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 Helt. Helt. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve.